Begiervej 35. Se den fine hæk. Privacy. Laurbær, kirsebær. Nå, men der er der hus her. Jeg har fået den nye Hardie-plank på for et par år siden. Og ny isolering og ny tag, nyt alt muligt. Nyt. Det er kun på video, det blinker sådan der. Det gør det altså ikke i virkeligheden. Men på video, der kan det gøre sådan. Så kan man spille lidt musik. Det kan man også lade være med. Nå, men det er jo så et lille PC-rum, eller et ekstra soveværelse, eller hvad man nu vil bruge det til. Soveværelset derhen, det er sådan en seng på 140 x 200, den kan lige være der. Sød lille klædeskab derinde, det kan også lige være der. Et lille myggenet. Ja, et reol. Og et IKEA pakskab. Bruges nærmest også som rumdeler. Så kan man gå videre. Og toilet. Ja. Det blev nyopført i 16 eller 17, det kan jeg snart ikke huske. Lige inden vi skulle have kloaken, blev det opført. Ja, så det er nye sager fra dengang, altså 16 eller 17. Ikke? Jeg laver black beans i dag. Et soveværelse. Ja, det er jo selvfølgelig ikke. Jeg er bare træt i hovedet. Et fint værelse her. Per, han går rundt over nu, så nogen trænger til at vaske vinduer. Nå, men der hænger en varmepumpe herinde. Så det er jo så et udmærket køkken. Køkken, og så er der lidt ekstra elementer på herovre, og kølefryseskab. Køkkenbord og den der fremtalte varmepumpe. Og så stuesiden af køkkenalrummet her. En lille sofa, og så har jeg så have et lidt større tv end gennemsnitligt, fordi jeg godt kan lide film. Og så er der så, ja, udstuen, det må det ikke hedde, det skal hedde en overdækket terrasse. Så det er så det, vi kalder det for nu, en overdækket terrasse. Ja, der er lidt hyggemøbler. Det kan man ligge og kigge på stjerner, det har jeg gjort en del gange. Jeg tror, jeg vil sætte mig ned her og så nyde alt det modlys, der kommer ind i kameraet. Skal vi se, om hun kan se noget, når der er så meget modlys. Der kan man også sidde og spise sin mad. Ja, så det er sådan en udstue. En overdækket terrasse. Undskyld, det må jeg ikke have en udstue af en eller anden grund. Så er det min corona-terrasse. Den blev opført dengang der var corona. Så det var i 20, den blev lavet. Jeg vil gerne have en stor terrasse, det har jeg så fået. Og så også dengang købte jeg også for en formue laurbær, kirsebær og satte dem. De var eddermame. Ikke højere end sådan her, en halv meters penge. Nu de højeste af dem, de må være oppe i 2 meters højde nu. Ja, 2 meters højde. Det var meget dejligt. Giver lidt privacy. Og så er der 2 højbed her, der vokser i vildskab. Det har givet en masse gode ting her i løbet af sæsonen. Der er jordbær, og der er mynte derovre til mojito, persille og alt muligt andet guf. Den trænger jeg til at beklippe, den her fine græsplæne. Ja, der er lidt ting at sige her. Det er også meget hyggeligt. Så en masse modlys. Hvad kan man sige? Sydsiden derovre, det er hjørnet derovre. Og så skrå hen, det er stik syd. Så det her, det må være sådan cirka sydvest, jeg står og kigger på nu. Så det er Begoniovej 35 i ved Haveforeningen Vesterled.